Sønderjyske har ofte været onde ved AGF i de senere sæsoner, var det senest for 2 uger siden i Aarhus, men i dag var det AGF, der havde marginalerne med sig. Der var ganske enkelt effektiviteten til forskel på de 2 hold. AGF'erne var iskolde, når de fik muligheden, som her i det 19. minut, hvor Thomas Hansen kommer alt for sent med en takling på Osama Akharraz og straffespark helt tydeligt til AGF. Og islandske Aron Johansson scorer sit 12. mål i sæsonen, og 6. kamp i træk, at han scorer ny klubrekord i AGF. Der var appeller for flere straffespark, og i begge ender i første halvleg. Først er det Kenneth Stenild her, der er ude og stemple Stefan Petersen, uden at AGF får et andet straffespark. Og lidt senere er det så i den anden ende, at Sønderjyskes Lasse Vibe føler sig snydt for et straffespark her, hvor han er i duel med Arthur Sorin. Lasse Vibe mener, at Sorin fælder ham, men det mente dommer Michael Thygaard ikke. Nej, tingene gik ikke helt Sønderjyskes vej. Her får Tommy Bechmann muligheden, men er lidt ude af balance, kommer Akave til bolden, og Sønderjyllands bedste mulighed i første halvleg. Men er Tommy Bechmann generelt ikke skarp i dag? Det er til gengæld AGF'erne, når de stiller om, og det gør de igen her. Osama Akharraz til Stefan Petersen, der scorer sit andet sæsonmål 2 minutter før pausen som en iskold dusche for Sønderjyske. Vi springer til anden halvleg, hvor AGF's Arthur Sorin har et hovedstød på Sønderjyskes overligger egentlig mod spilfordelingen, fordi Sønderjyske kom rigtig godt ud til anden halvleg, men igen manglede skarpheden i udpræget grad. Og da de så endelig fik bolden i mål, Sønderjyske, ja, så stod Tommy Bechmann offside, og det kan vi se på den langsomme gengivelse er korrekt nok. Tommy Bechmann både offside her, og er det også ved skuddet i anden omgang fra Absalonsen. Nej, så var AGF'erne langt skarpere i deres hurtige omstillinger, og igen er det Osama Akharraz, der for 3. gang har sit næstsidste fod på bolden og lægger perfekt op til Adam Eggersley, der kan score sit første sæsonmål til 3-0 til AGF, der dermed har vundet 5 kampe ud af de seneste 6. Jeg synes, at første halvleg var indimellem lidt for risikobetonet. Der fik de faktisk en hel del chance, de ikke selv tilspillede sig, men som vi forærede. Og det skulle vi rydde væk til anden halvleg. Altså synes jeg, vi spiller godt, og måske ikke lige så godt som den der endte 2-2 i virkeligheden, men godt nok til, at det fortjener vinder, synes jeg. Vi scorer ikke på vores chancer, og så er vi lidt for gavmilde i det andet bane. Og det her med ikke at score på chancerne, der er du en af dem, der har en del. Hvorfor lykkes det ikke at prikke ind i det? Ja, det ved jeg sgu ikke rigtigt, hvorfor den ikke lige vinder i dag. Det er ikke godt nok fra min side. Det må jeg ærlig indrømme, at jeg burde nok lave mindst en enkelt dag, om ikke 2.